Hej, jeg er jeres rejseguide. Jeg hedder Spark. Det her er Frederiksø. Hvad er der flot ud af her? Det store ved Frederiksø er, at den er fuldstændig omgivet af vand. Hvad vil I spørge om? Hvorfor står der 2, 3, 8 og 18? Det er fordi, at folk fra Frederiksø har generelt meget svært lidt til det. Ja, det har jeg også hørt om. Ja, hvem har ikke det? Og så er der lokaler til leje. Hvor meget koster det så? Det ved jeg ikke, de er til leje. Hvad, er det sådan leje til sådan lejligheder, eller leje til firmaer og sådan noget? Det ved jeg ikke. Altså, hvis du gerne vil bo i en fabrik, så gør du det bare det. Okay. Og hvor står vi hen? Et sted her omkring, tror jeg. Det er er der mere, I vil spørge om? Hvorfor er det noget, der er gråt og hvidt? Det er fordi, at her, ikke? Der må du ikke gå ind. Fordi at der er mange kraner. De kan ligesom tabe ting og sådan noget, ikke? Ja. Og her er der ikke så mange kraner. Det her, det er så en meget kendt dør. Hvad er der galt i den? Ja. Den er lavet af ler. Der har vi et skilt. Og hvad gør det skilt? Tykke mennesker må ikke gå ind. Det betyder, det er latin for tykke mennesker. Det der skiltet der betyder, at indgangen for tykke mennesker, den er derovre. Hvad står pælet så for? Det er vel også latin for tykke mennesker. Nå, hvad er så det mest attraktive sted på øen? Altså, der er et Føtex derovre. Så har vi jo også her på Frederiksø en lille gammel spøgelseshistorie. Der er en kvinde dernede. Hvordan? Hvorfor? Hende er det der, når man sidder på en stol, og så man vipper bagud, ikke? Ja. Hun blev dolket. Hun blev dolket, ikke? Okay. Hvorfor står du så her? Det var et eller andet sted, hun blev dolket med. Hun må være her, så. Okay, der. Det er faktisk min egen kran. Hvorfor har du en kran? Grunden til at fiske døde mennesker op fra havet. Fordi at det er skide farligt at gå herovre. Og det er så her, jeg arbejder. Det er der, jeg lægger alle mine døde mennesker ind. Fordi jeg kan. Nu skal man altid have sko på derinde, for der er skide ulækkert. Det er så vores skoautomat. For helvede. Bare aldrig at ramme mig, mand. Lortmaskine. Det er så sikkerhedssko. Så tager vi til vores sidste stop på vejen. Det er Føtexen. Den ligger lige derovre.
Det er der, jeg sælger mine døde mennesker. Til hvad? Halvdelen... de pæne, dem bruger jeg som mannequin-dukker, og så de grimme, dem blinder vi og bruger i Burger King. Så har vi Føtex, eller som vi kalder det nede på Centerpuben, Fødderen. Ej, det er faktisk mest mig, der kalder den. Det er ikke særlig sagt. Det er så her, at Jan ikke stjæler alle sine cola. Ja. Ja. Sælger dem for 5 kroner. Og de koster 13 her. Ja, 5 kroner. 5 kroner. Så vi ses hos Jannik. Det kan. Ej. Ja. Kan jeg kigge? Hvad? Det er så her, hvor man kan trykke på en rød knap. Det var mega underligt sagt. Så lige køre den op. Det sidste stop på vejen, det er Føtexen. Det er der, jeg sælger alle mine døde mennesker. Hvad sælger du til forbrug? Alt til deres hakkede svinekød, og så bruger jeg den anden af... Okay, prøv lige at tage den op. Lige her, det er så... Nej, det var det ikke. Hvad?